Hun tror, det er en leg. Ja. Altså, vi fatter ikke, at hun kan finde en lille. Nu fatter hun ikke det. Hun er altså vel lavet en lille mus. Og så lysegrå ører. Hun smutter ikke. Det var en lille sif. Se. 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 En søsiffen, den er i galen. Det gør jeg basen. Hun ser så stram ud i det drejde. Hun synes ikke, det er sjovt. Det gør hun ikke. Det er ingen morsomhed i det her. Jo mere stram ser den ud. Nå, er det ikke sjovt? Jo mere sit fatal. Det er jo en hælde. En hælde. Er det gæbassen? Er det kun fordi hun har valgt, som han har sagt, kidet, at hun er sådan? Hvor kender han jo? Fordi han har ikke noget på hende sådan i den stil, som mutter fik det, hende har. Det er super. Nej, det er værre. Han ikke sådan særlig. Han har jo kendt sig. Ja. Ja, det ser sjovt ud. Er det nogle gode videoer, Lasse? Jeg har aldrig prøvet til video. Det synes jeg. Ja. Det er HD. Ja, ja. Han er det godt. En slæb. Hold kæft. Er det hende, der siger sådan? Jeg tror, hun er helt på kæmpe tal. Ja, ja. Bare en jeg heller ikke så dig det. Ja. Ja, Lasse, det er noget andet. Ja, det var led at se Lasse. Jeg får bare en skub, og så hen til Lasse, far. Hvad?